Yes. Kan du skubbe den en lille smule længere op? Bare lige lidt. Sådan. Nej, ikke hjelmen. Selve. Hvad var jeg det? Ja, sådan der. Yes. Det er fint. Det er smart, når man ikke selv kan se. Jeg er klar, når I er. Yes. Det er da utroligt, sådan at min hjelm falder ned. Den er som om den bliver løsnet. Jamen, den falder bare sådan helt ned under mine øjne. Nå ja, det kan jo selvfølgelig være. At den ikke er vant til. Jamen, der er fart i hende her. Jamen, det er det. Altså, jeg tror ikke, hun er en langsom hest. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Hvad siger du? Vi kom forbi den der sten, der var så farlig sidste gang. Nå ja. Og den gang, I tog vi næsten ind i den, den var så ufarlig. Altså, I kom forbi den. Ja, det gjorde vi. Sådan. Hun er meget fart. Ja, hende hun er sgu fresh i dag. Fordi den lyder, at den hygger sig lidt. Jamen, det er det. Er I okay? Yes. Ikke at der er lidt pap på. Jamen, det er det. Hun er da... Eller er det okay? Ja, jeg skal bare lige... Men altså, jeg tror bare, hun er glad. Ja, jeg tror, det er langt rundt efter. Jamen, det er det. Nå, hvad så? Nå. Hvad? Hører en riffel? Nå! Jeg troede, du sagde... Jeg troede lige, du sagde riffel. Nå, ja. Brrr. Hun har i hvert fald fart på i dag.
Det er Pile også. Altså, jeg føler, at jeg rider på høle lige nu. Vi skal bare lige hen forbi marken og så ind i træerne, så kan vi rette lidt energi af. Ja, så er en lille ven. Jeg tror, hun er rigtig glad for at komme ud. Altså, jeg tænker godt nok tit, det er godt, at man ikke cykler på de her veje, fordi de kører virkelig stærkt. Altså, det er jo næsten farligere, end at cykle ind i Aalborg. Ja, altså jeg kan huske, dengang jeg havde opstillet herude, der havde jeg cyklet hele vejen herude. Det var en lang tur, det var fordi jeg var så stedig, fordi de kunne ikke køre mig, så var jeg sådan, fuck det, jeg cykler. Det var lidt langt. Ja, det var nemt. Og så kan jeg huske, at jeg sad hernede og surmuldede et eller andet sted. Fordi der var for langt hjem. Ja, Eva, der kunne jeg gå ud. Nå, lille ven. Vi kom lidt for tæt på Daggis bagdel. Hvor skønt igen. Ja, det skal I. Hun er fin nok. Altså hun er vel ikke sådan, at løbe afsted med en. Ja. Her plejer vi at trage tølte lidt. Vil du være med til det? Yes. Hov, det var også, tror jeg. Så er det en. Yes. Eller prøv lige. Jeg tror, jeg bliver nødt til at rette min hjelm. Den falder ned i hovedet på mig. Ja. Det er fordi, prøv at se her, jeg kan ikke se noget. Jamen det er bare min hjelm, der i hvert fald ryger ned i øjnene. Hvad siger I? Vi prøver at se her. Så. Sætter vi bare piler foran ham her, fordi så sparker han ikke. Nå, ja. Hvad kan du gøre for det der? Jeg prøver lige at se, om jeg kan. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg prøver at se, om. Sådan der. Om det hjælper. Ja, skal jeg bare bag Somi? Ja. Yes. Så. Ja. Pis. Hvad så? Nå, lige en det fjes. Nå, er det det? Ja, fordi...
lige ude. Hvordan har Peter det med, at der giver lige røven på hende? Jeg tror, hun har det fint. Venstre? Jamen, er det her, der er 2 ret? Nej, der er 1 bakke, og vi kan godt tage lidt, men... Og vi kan bare så blive lidt sødt. Ja, ja. Ej, Ej, jeg kan godt nok ikke se noget. Hold da op. Ja. Ej, jeg tror også godt nok. Okay, jeg bliver lige nødt til at stoppe. Jeg kan overhovedet ikke. Kan I lave en eller anden pitch eller noget? For jeg kan overhovedet ikke se, når hun så løber hurtigt. Sorry. Sådan der. Men jeg ved ikke, om jeg tror, det er min hjælp. Jamen, det er fordi, når den er helt